Den 14. juni 2014 på Rugård Strand, Djursland, formiddag, cirka kl. 10. Jeg har fået en mellem 30 og 50 mm regn her for en uges tid siden. Og det kombineret med, at vi er i gang med forsommeren, så eller lige har taget hul på, så er det hele ikke svedet af endnu. En øde strand, men en tilgængelig strand, hvis man kører ned mod Rugård Camping, så kan man komme herned. Man kan godt bade hernede, hvis man ikke er pivet, hvad sten angår. Hvis man er det, så skal man ikke bade her, men man får det sandsynligvis helt for sig selv her i Rugård Bugt. I dag, som er en lørdag, er der to fiskere cirka en kilometer op på det her stræk, der er en 2-3 kilometer langt. Det er meget typisk på parkeringspladsen, der er der ja, 2-3 biler, og det er folk, der er ude at gå. Og det er, hvad skal man sige, den mest perfekte årstid til til at nyde den her natur, der er stort set ikke en sjæl nogen steder. Men jeg tænkte, at jeg måske vil køre lidt blomstertema, fordi at det netop er både årstid og vede fugtighed til de her dejlige små blomster, som er overalt. Det må jo nærmest være en kyst og skrænt, jeg går på her. Der er en 100 meters penge ned til vandet, en stenstrand, som har en strandeng, der også er ved at besøge på forskellige årstider, også om foråret, hvor der er strandkål og strandbede, altså vildspinat, to spiseplanter. Men det er forårsvækster, som er for seje og travlede nu. Jeg har så ikke lige set strandbede i dag. Det er der et par kilometer længere nede ved Jernhatten, det har jeg lavet en video om her. Men strandkål er der masser af. Men man skal ikke spise strandkålen her i juli. Der er den blevet for kraftig smagen. Tag de helt nye skud, ligesom asparges. Så er det en super grøntsag. Hvis der er nogen, der kan noget botanik, så må de meget gerne skrive, hvad det er for vækster, vi ser. Så skal jeg nok lægge det ind på skærmen. Den retning er mod Grenå. Der er nok 25 km derop med øde stenstrand hele vejen op. Få adgangsveje. 5 km inden Grenå starter Grenå Sandstrand, som er kåret til en af Danmarks bedste strande. Og den anden vej ned, altså Kattegat på Djurslands østkyst. Og den anden vej ned, der kommer Rugård Camping, som ligger en kilometers penge ned. Det er en lille campingplads, som blev etableret længe inden der var noget, der hed kystzonebeskyttelseslov og så videre, så den ligger fantastisk dernede. Også for lystfiskere, der kan have deres båd med at fiske i det her fiskerivand. Jeg ved ikke, om man kan se hjelm, det kan man nok derude, men lige bag ved Rugård Camping kommer Rugård Skov, som er vel egentlig det mest isolerede. Er noget af det mest isolerede kyst, der er på Djursland, men samtidig nok især det mest specielle. Der er plastisk ler med skrænter, der skrider ned, hvor der er væltede træer ud i vandet, og kildevæld, der springer ud. Og meget særpræget geologi. Og lige umiddelbart efter, det er nok en 3 km ned, kommer Jernhatten, som er et udsigtspunkt, som har en parkeringsplads og besøg ved sig selv. Og så kommer Dråby Bugt, som er en bugt lidt ligesom den her, men hvor der er flere mennesker, der er sommerhuse, og der er også partier med sandstrand, ikke mindst. Og jamen, så er man næsten nede på det allersydligste af Djursland, hvor
Kårhage kommer længere ned. Lystfisker og dykkevand, og de steder, hvor der er lidt sand, også badeområde om sommeren. Men det er meget, meget natur, og det eneste, der ligesom er at klandre, synes jeg, der kender det her område fra barnsben, og selvfølgelig kan lide det derfor, det er tilgængeligheden. Det kræver lokal viden faktisk, hele vejen fra Jernhatten og så op til Grenå, og komme ned de få steder, hvor der er lovlig adgangsvej. Her ved Rugård Camping er det ene sted, eller der, hvor jeg kørte ned nu. Og et andet sted, det er oppe ved det næs, vi ser ude i det fjerne, hvor der er det, der hed kalkværket i gamle dage, men hvor der er noget grusudvinding, der går også en vej ned til. Men det er ikke noget med, at man kan køre langs stranden eller må køre. Man skal gå, og det gør så også, at området er beskyttet. Og så er det sidste sted op mod Grenå, det er ved Ålsø, hvor der er en lidt kringlet vej ned til, hvor man så også kan komme ned til vandet. Holds Rode. Og det ligger der faktisk også en video om, møntet på lystfiskere, hvordan de kommer ned. Men altså, det er jo så sin negativ siden, at det ikke er for ondt ved at komme herned, og plussiden bliver jo så, at folk, der gerne vil have det for sig selv, de kan få en fin fornemmelse af øde natur. I baglandet er der Rugård Skov, her med Rugård Slot, og længere op går de over i Katholm Skov med Katholm Slot. Og man kan også altså cykle ind. Der går en cykelrute og en international vandresti langs kysten her, som man kan følge, men det kræver, at man ulejliger sig med at finde de brochurer eller rutekort, der er på nettet, for ikke at kløje sig i det. Men altså, hvis man researcher lidt på nettet og på turistbyråerne, så er der en rigtig spændende gå- eller cykeltur op langs med den her stenkyst. Der er også en kajakrute langs med. Lige på den anden side af Rugård Skov mod syd er der et af de gratis overnatningssteder, som kajakfolket kan benytte. Jeg har selv sejlet turen to gange som ung fra ind i landet ad Kolindsundkanalerne ud ved Grenå og så ned til Nappedam i Ebeltoft. Nej, bliver det Kalvevi, Ensvi. Det var sådan en tur, der tog en 3-4 dage. Men der var det var før overnatningsstederne, så det var bare noget med at sove på stranden og så håbe på, at der ikke var nogen, der tog en det ilde op. Det er specielt frygten for, at man tænder bål og sætter ild om sommeren, der kan gøre lodsejere harm. Og så selvfølgelig, at man sviner og griser, og de to ting skal man selvfølgelig bare lade være med under alle omstændigheder. Der er kajakrute langs med her. Kom det så, at de vil ikke til at handle så meget om blomster. Det vil jeg så kompensere for ved at fotografere en blomstrende strandkål her. Og det er altså på et tidspunkt, hvor den er hinsides spisbarhed. Det er jo sådan en stavdagtig plante, der kommer igen. Og hvor frøene bliver fordelt af bølgerne. Og der har faktisk været et historisk højvand her i vinters. I forbindelse med stormen Bodil, der kan have kastet frø helt her op på stranden. Samme Bodil gør så, at strandingen er lidt atypisk i år, fordi der har været overskyllet med vand. Og det betyder, at en del af den frodige blomstervækst, strandingsvækst, der kan ses på skiftende årstider, nok er sat tilbage, fordi at saltvandet har været i krig. Men samtidig er de der overskyldninger det, der beskytter sådan en strandning her for at springe i skov, så en del af naturens orden. Jeg vil lige sige, at jeg tror, at det har været overskyllet her
De her hymenroser, de peger lidt i en anden retning, uden jeg ved helt nok om det, men jeg tror nok, det har været overskyllet. Så vi lige afslutningsvis et smut ned ved vandet. Sådan en lidt typisk stenkyst, hvor der er nogle partier med sand, men hvor det primært er sten, helt klart, og hvor det for sarte fusser, der bader her, vil være en udfordring. Som børn er bade vi her, men der havde vi sådan nogle badesandaler på, så gik det fint. Hvorefter undertegnet lige fik våde sandaler, men skidt være med det. Det er dejligt varmt. Men altså, det er primært dykke og fiske strand, det her. Slut herfra.